der er, jeg er jo helt klart blevet inspireret af rigtig mange ting, og det er, men jeg er bare ikke helt bevidst om, hvad det er. Men jeg kan snakke lidt om, hvad der har fået mig til at lave musik. Det tænker jeg, at det er sådan lige det, der falder mig først ind, hvordan musik sådan er blevet en del af mit liv. Og det har det været altid, fordi jeg voksede op i en familie, hvor musik altid har fyldt meget, og min far har turneret rigtig meget, mens jeg har været lille, så jeg sådan... Det første, der faldt mig ind, det var egentlig Paul Krebs, og det er jo virkelig langt fra min egen musik og hvad jeg laver i dag, men det der med, at man er vokset op sovende under en scene, eller ude blandt merchandise-butikkerne, eller på skuldrene af en eller anden, og få spildt øl over sig, og jeg ved ikke, jeg tror, det er sådan, det er det, der virkelig har fået musik ind under huden for mig først. Og ellers er der sådan en som Anyone, som er min gudmor også, og også har været en del af min barndom, og har lavet popmusik, og jeg stadig arbejder med den dag i dag, som fungerer meget som sådan en rollemodel og en mentor på mange måder, og jeg har co-writet med hende, og ja, det er mere end bare musikken i sig selv, det er også sangskrivningen og hvordan man skal finde fodfæste i branchen og gode råd, og så det er nok det er også en del af musikken i hvert fald for mig. Men hvis vi skal snakke om min lyd som sådan, altså hvordan jeg lyder i dag, der, jeg ved ikke hvad der er sådan 100, jeg tror det er et mix af mange ting, fordi min lyd er jo skåret efter en popskabelon på en eller anden måde, men jeg synes den har hentet elementer rigtig mange steder fra, blandt andet fra Sydamerika, hvor jeg har boet, og så er jeg helt vild med elektronisk musik, og det synes jeg også, man kan høre i min musik. Og så elsker jeg pop, og det synes jeg bestemt også, man kan høre i min musik. Så jeg ved ikke, jeg synes, det er sådan for mig et godt mix. Men man skulle lidt tænke, at når man vokser op i et musikerhjem, og har fået musikken med ind, så er det en selvfølge, at man kan, du ved, nappe en guitar, eller... selv lave musik, men det har aldrig været noget, jeg har blevet presset til, og derfor kom jeg også meget sent i gang. Og selvom jeg altid gerne har ville det, så har det været helt vildt svært for mig at ligesom bryde med det der med, om jeg overhovedet kunne finde ud af det, om det egentlig var, om jeg var god nok til det. Og så flyttede jeg til Sydamerika, da jeg var 16 år, og var på det tidspunkt helt vildt glad for John Mayer. Så han gjorde, at jeg begyndte at sidde og lave nogle cover sange på det. Og så en dag, da jeg synes at okay, nu svingede det sgu da meget godt. Jeg kunne da i hvert fald godt tage akkorderne i streg, ikke? Så lavede jeg en lille video, og så sendte jeg den til min far, og så har vi faktisk arbejdet sammen lige siden. Min far er også min producer i dag. Ja, jeg er ikke, det der er med det, det er, at jeg lytter ikke til helt vildt meget musik, når jeg laver musik. Det jeg har fundet meget inspiration i personligt, det er sådan live koncerter. En af de live koncerter jeg har hørt, som virkelig, hvor jeg bare tænkt, wow, det er jo bare fedt. Det er jo bare det her musik skal være. Det var jeg var så heldig at nå at se Prince, inden han gik herfra i Herning, og det var også bare musik når det er allerbedst. Men det er jo ikke fordi, at jeg, når jeg er ude til sådan en koncert, så tænker, åh, det her det er mega fedt, jeg vil lave det samme. Eller fordi jeg godt kan lide Mø, eller jeg godt kan lide Beyoncé, eller hvem ellers man lige hører. Så det er ikke fordi, man tænker, man vil lave det samme, det er mere, at det er fedt. Men jeg tror da så underbevidst, at det på en eller anden måde bliver implementeret i ens eget, uden at man tænker over det. Hvis jeg skal snakke lidt om, hvad der inspirerer mig i min musik, så er det, det er mange forskellige ting, men det er helt klart sådan impulser i, hvor jeg er. Så det har jo været mange ting, alt efter hvor jeg har været i mit liv. Da jeg startede, så var det jo, der kom jeg lige fra Sydamerika og fik musikken ind den vej, og det var noget helt andet, end jeg har mærket i Danmark, eller hvad jeg mærker nu, hvor jeg bor i Berlin. Altså det er jo også noget helt andet bare fra her. Og så sådan noget som digtsamlinger. Det går jeg rigtig meget. Det kan jeg rigtig godt lide at læse i, når jeg skal have inspiration, eller noget så simpelt som en ordbog. Jeg er helt vild med ord, så jeg kan, du ved, bare et ord kan skabe rigtig meget for mig, så det kan også være en start.
Så er det selvfølgelig også meget i mig selv, hvad jeg føler, hvad jeg ser, hvad jeg ser på andre, hvad jeg mærker af tendenser, hvad jeg kan blive rigtig vred over, så er det også en måde at få det ud, eller ja, det er nok hovedsageligt det, der inspirerer mig i min musik. Og når jeg skriver, så kan jeg rigtig godt lide bare, inden jeg går i gang, ligesom bare smide alt væk, og så se, hvad der er, der kommer frem. Det er i hvert fald der, det bliver bedst. Man kan også prøve at forsere alt muligt, men jeg synes, det bliver mest ægte, når det er den måde, jeg gør det på.